Så godt. What's up? Goddag. Goddag. Hvor er vi henne lige nu? Vi er ved Marslevgrillen. De er lukket. Vi vil lige have noget mad. Sådan det. Så er vi sgu ude over land nu. Vi er faktisk lige uden for Odense. Og vi er et meget ikonisk sted. Marslevgrillen. For det første, så vil jeg bare lige gerne sige tusind tak, fordi I tog så godt imod den video med min far, hvor vi byggede knallert. Fordi det var fandme noget, noget hyggeligt. Og det er, det er bare minder for life. Og apropos minder for life, så var der også en grund til, at vi skulle have, eller jeg skulle have bygget det her projekt. What up? What up, Roger? Står du lige og piller lidt, ved det? Den er jo fandme helt ny, mand, så der er jo alt muligt plastik på. Okay, helt ny, hva'? Ej, den er ikke helt ny. Jeg købte den af en gammel mand. Drenge nok. Meningen med det hele, det var simpelthen, at jeg skulle på knallertur sammen med Rot. Kap, han skulle også have været med, men han bakkede sgu ud i sidste øjeblik. Ja, når jeg tiv skulle op, men han er også bakket ud. Så det kunne også to tilbage. Vi gør det bare. Vi gør det sgu. Vil du lige vise mig de kværne? Det kan du tro. Jeg har været ude og investere i en til Hansen-kværne. Det skal bare være nemt. Den her, den var til salg på Fyn, tæt på mig. Så købte jeg sgu den. Det er jo mere en scooter, end det er en knallert. Ja, det er rimelig meget en scooter, og det her. Og der er overhovedet ikke noget stil over den. Som der er ved den her. Jeg er pisse misundelig. Og jeg tror også, det skulle ikke undre mig, hvis din holder bedre end min på den tur her. Jamen, de er bygget til at holde dem her, jo. Det er jo det. Som I kan se, så er der fuld opbakning her. Rit. Så det vil simpelthen sige, at vi skal sove i shelter alle de her dage. Og alle de dage, det er simpelthen fire stykker eller sådan noget. Eller tre overnatninger, men fire dage i alt. Det der, og det her, det tager på tur nu. Hvor skal vi hen, Rot? Første stop. Vi kører til Nyborg nu. Vi er kørt fra Odense, så vi er på vej nu. Og så skal vi til Besøgerstrand camping og sove i nat. Drenge nok. Ja, det er da et drenge. Inden vi går videre, ikke? Så har jeg taget noget med. Hvad har du taget med? Hvad er det? Er du klar, Rot? Ja. Hvad er det? Så ser jeg, du står på. Så ser jeg, du står her. Har du købt klistermærker? Jeg skal få lavet dem nu. Hvor drenge? Det er en fra min familiemedlem, der kan lave sådan nogle. Er det til hjelmen? Ja. Fuck, hvor griner. Er det sjovt? Jo, for fanden. Der er nogle forskellige... Jeg tror, jeg kører med den her. Se, det her er min hjelm, hvis der er nogen, der er i tvivl. Jeg ved godt, at vinklen er mega dårlig, og lyset er helt smadret også selv. Jeg ved ikke, hvor godt det her det kommer til at sidde, men okay. Nøj! Lol, sidder de på den måde der? Kæft, det er grinig. Ved du, hvad det har kostet at få lavet de der? Nej. En pose kuldeskaf. Rasmus' knallert, eller scooter er det jo så, er lige lidt bedre til at trække op, eller ja, til at starte min. Min er lidt langsom i optrækning, men nu er den fandme fin, da. Så godt. Vil du tage noget frokost der? Ja, det kan vi godt. What a him! Thank you. Skal du ikke have? Jo, sgu da. Den ene var til mig, sgu da. Okay. Bestil du ikke to? Vil du gerne have to? Ja. Nå, det vidste jeg ikke. Ah, det er fint nok. Ja, okay. Chris. Har du vandet? Ja, det er her. Drenge nok, jo. Jo, ikke? Jeg vidste ikke, du ville have to, Rot. Ej, det er okay. Alt er godt. Så er vi sgu kommet til Nyborg. Herude på molen, lige ved Storvaldsbroen. Og ved du hvorfor? Så fanger vi lige en hornfisk. Det, man kan se den her motherfucker rum bagved her. Det er sgu ret fiskestang, den her han tager med. Ja, ja. Kan vi æde den, eller hvordan er det? Det tænker jeg. Skal vi ikke det? Kan man det? Ja, vi kan. Jeg har aldrig parteret sådan en. Jeg har jo som parteret en fisk, tror jeg. Prøv lige kigge den vej. Hold kæft, der står Rot her jo. Så lærer vi det. Men ja, vi er i hvert fald ramt Nyborg nu. Og Rot, så som jeg kan forstå det, så skal vi ikke overnatte her. Nej, vi skal til Besøger camping. Besøger? Der har jeg været som barn med mine bedsteforældre. Hvor ligger det hen? Det ligger imellem Nyborg og Svendborg, sådan omkring Hæslager. Så der er nok en god 50? Ja, der er i hvert fald der er en times
kørsel endnu. Ja, det er fint nok. Det er meget hyggeligt faktisk. Men man får lidt ondt i numsen. Rot og mig, jeg tror vi har fundet det der. Men nu trækker vi bare lige knallerne, fordi der står sådan et skilt med en motorcykel på. Og så et kryds over. Og vi er lidt usikre på, om det også gælder knaller der. Altså der var en cykel nedenunder, og jeg er ret sikker på, at man godt må køre knallert på cykelstier normalt. Så jeg ved sgu ikke lige, om vi bare trækker den. Det er vi jo så lige i gang med nu, kan man sige. Så fik vi trukket dem her ud. Vi var sygt usikre på det. Og hvis man er usikker, så skal man bare lade være med at gøre det. Men ja, jeg ved ikke, om man kan se det. Jo, det kan man overhovedet ikke, tog sig ikke. Helt derude, der er Storebæltsbroen. Vi kan se her. Jeg kører biler. Det er fandme hygge, det her. Jeg synes fandme, den står skarp herude. Nå, Rot, hvad siger du til, at hvad er planen? Vi finder lige SG4'eren frem. Hvad er det? Det er stangen. Er du ved at falde ned? Jeg er ved at falde. Det er sådan en rigtig militær stang, det der. Så smider vi lige en sanddeal på, og så er vi klar. Altså, nu kunne det godt være, at det er havret, vi fisker efter, ikke? Det ved jeg ikke. Ej, undskyld. Det kan godt være, det er hornfisk, vi fisker efter nu. Ja. Men hvis vi får en havret, jeg går fuldstændig amok. Very good. Du er lige grej med. Nu får jeg ikke lige en krog i øjet lige om lidt, vel? Nej. Men jeg ved altså ikke, hvor meget om vi skal spise den der rot. Er det ikke lidt hak? Det er sgu da ikke hak. Nu er vi ude på overlevelse. Jeg skal sætte ikke røre den fisk. Ah, slap af. Det er bare en lille hornfisk. Synes du ikke, vi skal fange den og æde den? Det kan vi måske godt. Det er også lidt hak bare at fange den for at sætte den ud. Selvom det gør jeg tit. Nej, jeg sejler lige nu. Nej, vi kører knallert. Okay. Oi, lad os hook. Hva? Jeg havde hug allerede. What? Du har lige kastet den ud? Det er sygt. Kæft, det kunne være drenge, hvis du lige huggede en op. Så for salen. Det er smart, hvis sådan en her. Er det her forsyninger, der ligger du? Ja, det. Joink. Og bare lidt drone. Hvad? Nå, okay, så sagde du lige, hvad vi skulle. Rot, han fangede sgu ikke noget. Men vi er stadigvæk ude i at prøve lidt igen her lige om lidt. Men Rot, han skal lige prøve at have, så man kan få nogle droneskud. Så hvis man er til droneskud, så hop ind på Rots kanal, jo. Ja, tak. Hey Rot, ja? Jeg har hørt, at et dronecertifikat koster 30 kroner nu. Ja, det har jeg også godt hørt noget om. Jeg nåede jo lige sådan i december at betale 3.500 for det. Så i januar måned, der hørte jeg om, at nu koster det 30 kroner. Hvad tænkte dengang, det kostede 10 løg? Livs. Mega livs. Nøj. Ej, jeg skal lige have ND filter på, jeg kan ikke arbejde med det der. Okay. Når Rot, han fik fandme lige bid, og jeg nåede ikke lige sådan at fange det, men næste gang, kan jeg fandme love for, så er den der. Ja, jeg har den! Hva? Jeg har den! Har du en? Yes. Sindssygt! Så er det bare at holde den, Rot. You can do it, Rotter! Ej! Åh, bask! Er det hornfisk? Er det det? Ej! Jeg var den! Åh, det ser nøje ud, Rot! Ej, hva? Hornfisk! Rot, han har lige fået bid igen her. Ej, jeg røg den! Ej. Nå, Rot, han fik fandme fanget en masse fisk. Ej, det gør det ikke. En fisk. Og det er faktisk længe fint, fordi vi skal æde den i aften. Og klokken den er altså 16.37 præcis. Vi skal til at videre nu, men først skal vi lige trække hele vejen derind tilbage igen. En ting, der er rigtig nice, det er, at det er klaret fuldstændigt op, imens vi stod her. Så nu kan man se her bagved. Fuld sol. Ah, det er lækkert, hva' Rot? Det er fandme lækkert. Kan du lige have det? Kan jeg lige have. Så ligger den lige hernede af fiske. Den er helt clean, ligger bare. Må jeg Rot, han lige renset den. Det var fandme ulækkert. Nøj! Hvad så? Kamera! Nøj! Ej, Rot. Ej. Ej, Rot, han er lige sat til kamera derhen, og det var fandme til at blive kørt over. Det var 20 cm fra at køre over. Ingen gang. Vi er sgu oppe og rundt i 510 km nu. Jeg tror, vi startede på sådan noget 470 eller sådan noget. Så det er faktisk ikke engang, fordi man har kørt så vanvittigt meget. Føler jeg. Ja, det føler man, men det går jo også lige langsomt nok. Hvad så? Du ligner en bølle. Hold da kæft med den hjelm her. Så skulle du se dig selv. Ja, okay. Hvad er det? Sygt varmt. Det er blevet mega lækkert vejr nu. Skal vi have flisen af? flisen ja, det er koldt, når man kører, synes jeg. Men vi har simpelthen lige været inde, eller Rot, han må lige nå hente en burger her. Good old classical burger. Classical burger. Oh yeah. Så er det burger nu.
Og så er det fisk senere, du. Det er det fandme. Hvis får du vælter noget scooter, rot. Kæft, de er søde, var. Det er sådan nogle helt små nogen. Men på overvej bag os, rot. Der er fandme ved at være vand, dog. Vi er lige holdt ind her ved for her. Hvor langt var der tilbage? 3 km? Ja, tror jeg. 3 km. Jamen, der, hun vil elske det her. For. Ja, hun elsker for. I morgen, der skulle det gerne blive endnu flere grader. Mit hår, det ser fandme hakket ud lige nu. Men i morgen, der skulle det i hvert fald blive sindssygt varmt. Og det er faktisk allerede pisse varmt nu, selvom klokken den er... Ja, den er 18.22. Rasmus, jeg står dernede og spiller fandango med sit kamera. Den bliver overvejet, hvor mange får der herude. Okay, nu ser vejret ikke lige så sejt ud, men... Gå nu væk, skyer. Få nogle clips. Jeg får nogle clips. Skal vi køre? Ja. Yeah. Hvor er din bare mere drenge end min, altså? Rot, det kunne jeg så godt have fortalt dig. Hvordan er den? Ej. Livs. Kan du få baghjulet til at køre rundt, hvis ja. Den holder stille? Ja da. Vil du bare gøre sådan her? Siger du til det, Rot? Det er sgu dagens, turens første tank. Ja, fandme. Åh, nøj, den er bare fyldt op allerede. Det er det jo. Hvad blev det? Tur. Det skulle da ikke passe. 35 kroner. Så få liter. Ja, ja. Den er fuld. Den er fuld. Man kan se her ved mig, om den skal tanke eller ej, og lige nu der ligner det, at det er en halv tank eller sådan noget. Skal jeg betale først? Kom. Ja, du skal betale først. Det ser basket ud der. Hvorfor? Bare måden, man tanker på. Hvad er det her for en uorden? Der er kun papir. Mm. Jamen, så er der ikke, så må du sprit, jo. Så må jeg skulle bruge papir til at trykke med. Så er jeg Oxy. Går du ud fra, det er den, den mor. Der står der ikke andet bedre. Nej, det er det. Så hvis jeg basker den her kværn ud nu, så slutter turen. Så er turen slut. Så er det godt, vi har trænket en masse, vi kan lave sol og lejre her. Altså, jeg aner det ikke på sådan en gammel en. Jo, den er fuld. Se. Næsten fuld. Hæftig basker over det her. Tryk, den er fyldt. Det bliver jo lige 5 kroner, Rot. Så hvis der kommer nogen og tager en af dem, og der står tal på, skal vi prøve at se. Vi er nemlig kommet frem her, du. De ser lidt underlige ud, men den her ser mega chillerne ud. Men det der er med det, det er, at Rot han mener, vi har booket den der henne. Og den ser fuld hakke ud. Og vi må godt bruge de andre. Hvis der kommer andre, har de bare ret til den, hvis ikke vi booker den. Men det er meget chilleren sted. Lidt nøje, faktisk. Okay, der ligger bare toiletpapir og alt muligt her. I ved, om der er nogen, der har skidt her. Tænk, vi går oven på en menneskehul. Ej, der er... Ej. Det er det for bask. Der ligger bare toiletpapir herinde. Og smøger heroppe. Det er lidt nasty, er det ikke det? Jamen jeg er klar nok på den helt derhenne, hvis det er. Nice. Vi er i hvert fald fremme. Det er helt synes jeg godt. Det her sted. Det er sådan et sted, hvor man får en float. Altså det ser også rimelig chilleren ud. Jeg synes bare, det er lidt ærgerligt, at folk de bare sådan har svinet lidt vores til. Jeg har myggespray med, sådan noget fra, da jeg var i Afrika. Bare ingen nød. Det er bare kras. Så er der sgu lige en pande der. Hvad står menuen over, Rot? Menuen står på sol over lejre. Det er jo en opskrift fra Gordon P. Henriksen, som jeg lige har været på Bornholm med. Og det var fordi, er det fordi, I har fanget nogle af de der... Hornfisk? Ja. Det gjorde vi faktisk ikke lige på den tur. Men kan man godt lave det med det så?
Ja, med hornfisk. Mm. Jamen, det er med hornfisk. Nå, ja. Som I kan se her, så er der et haul. What haul her? What haul? Nå. Det er første gang nogensinde, jeg skal tænde et trænk i at sætte selv. Åh, for satan. Jeg kan slet ikke lige finde ud af mig selv lige nu. Jeg kan godt se det på videoen. Der er fandme også gang i den, hva'? Ja, så prøver du ikke springer i luften, mand. Åh, nøj. Ej, vi blev en snydt. Ja, der er den knak. Altså. Altså, hvad er det for noget lort, det her? Jeg har lige købt dem. De blev en snydt. Skal jeg prøve? Kan du tænde en? To stykkes fisk. To stykkes. Helt grøn inde i. Som rødt, han vil sige. Jeg vil sige, den er blå. Er det ikke rigtigt? Det her, det er fandme blå. Nej, det er det ikke. Rødt, det er det. Ui. Ui. Det brænder på også. Nej. Bare. Ej. Så siger de ikke noget. Ja, det bliver lige at skrue ned her. Så, op med det her, du. Fylder lige lidt bålhøj her. Dem her, de er i hvert fald done her. Sygt mærkeligt, at det stadigvæk er blå eller grøn, eller hvad man kalder det. Det bliver de ved med at være. Men det gode er, så kan man jo se benene, for der er fucking mange ben i dem her. Det er nogle gode drengerøvs robuste stykker, det her. Ja. Hvad er det her for noget chat-arbejde? Det er fordi, det går røget, tror jeg. Så, altså, man får edder med min næste fingre, det her. Hvorfor, hvis vi bare bliver røvsyge? Jamen, det tør jeg ikke at tænke på det. Så er det skud på en hornfisk. Altså, der er også sådan noget, der kommer noget der. Hva? Der er så noget, hvad hedder det, den hud og sådan noget, du ryger med over på min her. Nå, jamen det skal du bare trække af. Det kan jeg ikke. Skin. Jeg har taget den. Nå. Kan du det? Ja, nogenlunde. Jeg kan fandme overhovedet ikke få det af. Jeg har ikke særlig meget fisk herhenne. Nej, det var skød. Har du ikke så meget fisk? Men det er fandme også lige meget. Jeg ved ikke, du har mere af mig, det så jeg i hvert fald. Så kommer solen. Uff. Hvad hælder den over i? Nej, hvor du basker. Kæft, det er baski. Jeg ved fandme ikke, hvor rot han har fået mig til, men nu prøver vi altså lige det her. Hej, rot, hvad er det her, mand? Du er ikke blom i hele hovedet. Det smager ikke dårligt, gør den. Nej, det smager okay. Men er det ikke lækkert? Jo. Du lyder ikke begejstret. For at være ærlig, gør. Mm. Jeg tror, du har taget det lidt for meget op. Ej, det er kæft. Vi er Rasmus her lige ved sin sender. Og jeg tænker, jeg vil bare sende nu. Snakke lige med Rasmus om, hvor kummeren det bliver i morgen at stå op. Klokken lort. Og så bare gerne der sted. Det vil jeg egentlig bare gerne nu egentlig. Jeg gør godt, at vi bare kunne køre videre. Og bare være i Helnøs nu. Men det kan vi ikke. Men vi har kørt. Men hvis jeg ikke har kørt 80 km, kan man så køre endnu længere i morgen. Nu spurgte du mig lige før. Hvad synes du om den første dag? Ja. Ja, hvad synes du for det? Jamen, du synes, det var dårligt. Mener du det? Nej. Okay. Dårligt. Ej, du tabte din læbro med. Sygt dårligt. Den sådan røg sådan ud af min hånd. Ja, okay. Okay, bare svær på det spørgsmål. Den har været skøn. Skal jeg give den stjerner? Må du godt. Hvad er bedst? 10. Hvorfor står du som om, at du vil slås? Du ligner en dag at sove i et par dage. Jeg ser snorkud. Jeg har ikke snorket. Ja. Det har jeg ikke hørt. Nej, det er fordi, du har sovet. Ja. Kæft, jeg er træt. Er du så ikke træt? Ikke lige nu. Nej, det er sgu da fordi, du har været vågen i 5 timer nu. Nej, det er sgu da fordi det. Solskæld! Okay. Jeg havde overvejet lidt at lave en prank på dig. Jamen, det var lige meget hvad, så ville det være en dårlig prank. Men godmorgen alle sammen. Klokken den er 7:45. Det er faktisk så fint nok. Det eneste er... Hallo, Rot. Jeg kom lige i tanke om noget. I nat, I gør. Ja. Der vågnede jeg klokken 2 eller sådan noget ved, at der er nogen, der gik her. Mener du det? Ja. Gjorde du? Ja, så nogen, der bare snakkede helt vildt. Sådan, snakker om vores knatter der. Det var rigtigt? Ja. Hvad sagde de? Jeg kan ikke huske det. Jeg var sådan lidt væk, jo. Så de lå her? Det tror jeg, de fandt ud af. Er det ikke bare noget, du finder på? Er det ikke bare din fantasi, Christian? Nå, mega nøje. Jeg har ikke nogen hovedpude. Så jeg har simpelthen taget min trøje, og så lagt shorts i. Jeg tror, der ligger 3 shorts. Og jeg aner ikke engang, hvorfor jeg har 3 shorts med. Men det fungerer faktisk... Ikke så godt. Du er bare fuld gang for morgenstående af, Rot. Vi skal jo have noget spids. Vi skal have noget spids. Så er der fandme lige morgen med. Du er godt, vi lige købte det her. Jeg tror godt, at vi kan få lavet alle nu her, Rot. Kan vi også. Ikke godt? To A hver, du. Ej.
for, som du kan. Ja. Jeg kalder mig pyromancer. Sådan der. Tak, ikke? Det kunne jo godt være. Du er fandme drenge af dig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan. Jeg har the flick of the wrist. Så prøver vi at få noget af det kaffe, Rot. Ja. Det koger allerede, du. Står der her. Brew 5-7 minutes. Så er der kaffe. Sådan der. Sådan der, ja. Jamen, så er det bare at lukke. Ej, man så det engang på mit cam. Livs. Åh, livs. Så siger vi 5-7 minutter. Efter fart på den pande her. Ja. Det er næsten scrambled, for vi kan ikke få dem af panden. Vi har ikke nogen palet. Ja, så er der scramps. Det ser lidt skrig ud. Hold da kæft. Der er noget, der går helt galt nu. Ja. Sådan du. Jeg ved ikke, om jeg filmede det, men jeg hældte lige kaffe op til mig og Rot. Jeg glemte du dem bare lige. Jeg er lige i gang med at lave noget mad her, og noget ikke mad. Kæft, mand, hva? Pur løg. Kæft for godt, mand. Så nem er det, du. Æg, pur løg og rubes. Og bask. Er det godt? Nu fremrøv nok. Nå, vil jeg lægge hele vægten på, hva? Ja, fuck, du har klinlagt sammen, her. Okay. Jeg plejer at sidde og have props med. Så må vi se, om jeg kan starte det her sweeren, efter den har stået hele natten. Det var et kæmpe problem i går. Au! Arh, jeg har bare så ondt i min fod, at jeg gør det her. Ja. Og livs. Ja. Jeg har så ondt i min fod, at sådan ud af min sådan her. Let's go, Rob! Er klar? Rot, han har lige hævet mig ind til siden for at fortælle mig, at vi har kørt de første 100 km. Altså ifølge Rot, ikke ifølge min, men det er sgu lige mig et. Jeg tænker, vi skal videre nu, ikke godt, Rotter? Det skal vi. Hvor skal vi hen? Jeg tænker, vi kører til Christiansminde lige og får en is. Jeg ved ikke, om ishuset har åbent så tidligt. Det får vi finde ud af. Vi kan også vente, der er også ishus i Forborg. Hvad er bedst? Det ved jeg sgu ikke. Men vi går for frokost i Svendborg, og så vendt gennem isen til Forborg. Det kan vi godt. Skal vi gøre det? Jo. Og han blinker igen. Så gør vi bare det. Hvad har du lyst til at mad? Det ved jeg ikke. Er der ikke et eller andet, bare man kan sidde ude i det gode vejr og bare sådan jo, lige grab men, et eller andet? Jeg tænkte bare nogle sandwich eller sådan noget. Ja, det kan vi sagtens. Synes du ikke godt, ja? Jo. Nå, Rot og mig, vi holder lige pitstop herinde i Svendborg. Og han er lige hen og hente nogle sandwiches. Så vi rigtig kan få noget mad. Så har jeg lige fået scootervagten her, du. Mig, der lige holder styr over. Men Svendborg, når man lige cykler sådan, eller ikke cykler, men når man lige kører igennem sådan, så er det faktisk en mega hyggelig by. Oh yeah! Købte du ikke en flask vand? Nej, ikke noget vand. Nå, hvad var der? Der var tun. Var der det? Hvad kan du have? Jo, tak. Kæft, de ser syge ud, dem der. De er sindssyge. Der er det øko. Og det er øko. Nu bestiller jeg altså to med tun til dig. Hva? Jeg har to, som nå, de er sådan små nogen. Ja, de er ikke særlig store. Tak. Og de ser frøde nok ud. De er sygt frøde. Du kan sgu ikke sige, de ser frøde ud sådan der. Ja, okay. Ja, det er fordi, jeg godt kan lide papir. Frikke. Vi kan se, hvad der er for nævn det her. Ej, det ligner bare sådan en hjemmelavet sådan smørbolle der. Stor smurt, den der. Det ligner bare
Sådan her, det ligner, at min mor, hun har lavet en bolle. Vi ser, om de er gode eller hvad, Rød. Ja. Ja. Jeg har aldrig smagt den af tvivl. Ja. Skål. Nøj, jeg havde lige forventet, at der var brus. Okay, men det er god. Jo, det smager også. Sygt frisk. Hvad? Det er lige sådan en bolle med ost. Det er det sgu da. Bolle med ost, skink og tomat. Prøv den, så kan vi lidt igen. Det er typisk bare at være sammen med sin gode ven Rasmus Rott, og så sidder han bare over foen. Hold da kæft. Riller sgu da, Rott. Nu pakker jeg den væk, sådan, som om at det er derfor. Ja. Det var faktisk, vi var færdige. Altså, Rott. Ja. De er gode nok, ikke også? Men... Ja, de er lidt dyre, men jeg synes bare, de er dyre, fordi de er så simple. Det er netop fordi, de er så simple, ikke også? Kunne man nemt have lavet det på turen, jo. Det er fuld øko. Så Rott, han skal lige have noget bænd, så du. Noget gas. Det giver den noget bænder, du. Vi skal sætte dem ikke have møg i. Nej. Rott, han spurgte sådan helt random, om jeg snart skulle have benzin på. Og så kiggede jeg lige bare for sådan for sjov, fordi jeg tænkte, ah, det skal jeg nok ikke. Men det skal jeg fandme. Den er fandme værd. Det er totalt done. Det er mega totalt tilfældigt, vi lige så det faktisk. Du kan ikke se det. Jeg ved ikke, man kan se det. Men jeg kom også i tanke om, at jeg smed jo også kun 5 kroner på sidst, da vi tankede. Så jeg tror, det er godt, vi er her nu da. Nu er det min tur. For satan, jeg brændte mig lige på den der. Så skete det der. Den her, den hopper hele tiden ud også. Det er jo pisse irriterende. Jeg tror, det bliver vejer for meget. Jeg ved det ikke. Ja. Sådan ud. Kan du stå sådan der? Okay. Hvor er der meget, vi har lige taget vores naller der herude. Hvad så? Det er bare træls, de skal se ud med kajakker, når jeg skal flyve dronen. Det ser sgu da bare mere drenge ud. Jamen, jeg må ikke overflyve. Jeg skal holde afstand til dem i forhold til, hvor højt jeg er op. Nej, så er der nogen, der skal til at sejle kajak også der. Kalakolog. Jeg har taget en beslutning. Hvad? Jeg flyver ikke med dronen her, for jeg gider ikke, når jeg skal holde sygt meget afstand, når de sejler her. Jamen, det er jo bare en voksen beslutning, Rott, jo. Ja, jeg tager ansvar. Det må det, man jo gøre, jo. Når man er dronetøj. Når du er dronefører derhen. Ja, ja. Jeg er jo pilot, jo. Og Kriks, skal lige have. Drone pilot. Det var nemlig meningen, at Rott, han ville fange en havørred, vi kunne spise i aften, men... Ja. For helvede, det var jo kraftig med 83 kilo, sådan en her. Men vi må lige prøve at se, om vi kan finde en havørred en anden dag. Eller finde en. Så har vi kørt 160 kilo. Føj. Hvorfor er det, vi er herude i... Jeg synes vi næsten lige, at vi har været ved sådan noget her. Hvad mener du? Ved sådan en havn? Ja. Vi har da ikke været ved en havn på noget tidspunkt. Har vi? Nå. Nå, det er fordi, vi ikke filmede, vi skædede. Var ved ballen, der var på toilettet. Ja. Lige bag dig, Rott. Ja. Eller ved siden af dig. Hvad er der der? Der er knaller. Nej, sgu da ikke der. Derhenne sgu da. Der er jo ishus. Det er fordi, vi skal have en is. Du skal have en is. Det skal vi da. Skål, Rott. Skål. Rott drys, skål. Jeg føler, det her det er flashback. Så får vi et bad is. Jeg får en lille is. Jeg føler, det er flashback til noget, vi har gjort det her for ikke så længe siden. Vi kan nøje det her. Men ja, du har ret. Vi kommer til Forborg. Hvad siger Maps? Hvor langt er det til Helnes? 39 km. Jeg tror, der var 10. Vi har kørt 60 km i dag. Mm. Og nu skal vi bare ud og køre færre mere. Prøv at komme og memes med det der. Det håber jeg da. Det håber jeg ikke. Hvis der er nogen, der har lavet et meme med det, så send det lige på Inst. Så er det nogle f***hoveder. Første besøg.
Der er 40 km til bag. Så er det fandme sti og sted, Rot. Fandme det rip. 40 km, mand. Og vi har kørt 60 i dag. Vi skal næsten køre det samme. Klokken er der bare 2:15. Åh, hak. Ej, Rot. Hvad? Se, ej. Jeg sad lige fast. Åh, nej. Livs. Men sidder sgu fast her. Det må være, fordi det er lige lagt. Nej, det er, fordi det er så varmt. Tror du? Ja, ja. Her er mit fodmaretryk for evigt, du. Ej, hvor nøj! Ja. Bask. Det var godt, har vi fået os en lille Hollywood til... Drenge. Der er mange. Prøv lige at se den her udsigt, mand. Hvis man lige... Okay, jeg ved ikke, hvor godt man kan se det, men det er virkelig pænt. Men Rot, han skal lige have nogle drone skud. Nu fik han jo ikke det før. Men det er sat med chilleren. Jeg ved ikke, hvor meget... Altså, vi har lidt nøje over benzinen, faktisk. Fordi at vi kommer til at køre rimelig meget ud på Lars Tønskid Smorg. Så vi har lidt nøje over, om vores benzin kan række. For jeg synes godt nok, at den begyndte at sluge meget. Og min knaller, den begynder meget, altså sådan at lugte meget benzin. Jeg ved ikke, om det er noget, den har gjort hele tiden, eller om det er noget, den begyndte på at gøre nu. Fem med chilleren herude, mand. Hvor nøje. Kæft, jeg ville ønske, jeg kunne vise jer, hvordan det ser ud i virkeligheden, det her. Så det kan jeg jo i princippet også ved at filme det lige nu, men altså, det er ikke lige helt præcis på samme måde. Kan være, man lige skulle tage en lille pause og lige gå en tur her. Gangsti, du. Græssende dyr i indhegningen. Øhavstien hedder det. Kæft, mand, det er fandme chill. Åh, chiller en bil. Okay, okay. Ud. Hvad er det her? Den har bare fået til at køre herude, så vi kan lave en udbænding. What? Det giver jo ikke nogen mening, det her. Nej, det er sygt mærkeligt. Vi er endt mega hak. Nøjeren. Jeg var lige ved at skvatte derovre. Seriøst, du kørte over en sten, som røg lige op i min brille. Seriøst? Ja, sådan. Jeg kan bare høre det der. Vi er lige stoppet en gang her. I sidder lige på fronten her. Jeg tror lige, du er et klamt dyr. Men jeg synes, at knalderen den kører lidt mere bask, end den plejer, og den er ikke lige så hurtig. Den er ikke så hurtig i optrækning og alt muligt, men nu har vi selvfølgelig også kørt næsten 200 km på 2 dage. Jeg tror også bare, at den måske lige skal lige chille lidt, men det kommer den til i nat. Ikke mere. Vi skal fandme nå frem til Hårby. Var det ikke Hårby? Det tror jeg, det var. Han er lige i gang med at filme selv. Rødt, han skal lige prøve at kickstarte hans knallert, se om han kan. Ej. Hey, Chris. Ej. Jeg kan ikke starte lortet. Han har seriøst gjort det første, altså i et hug hver gang. Sådan der, sådan der. Så er det bare at stige af sted. Oh yeah. Skulle lige hoppe ind i brusen en gang, eller Rasmus sagde, og vi lige ved det hen og hæven, eller på tankerne Benz. Det var fandme lige, hvor det går galt, der er snart ikke mere i, men det er der til gengæld nu. Fuld tank. Lige nu er vi i Hårby, men vi mangler cirka 20 km endnu, før vi er ved shelterpladsen. Og så har vi nok kørt 100 km bare i dag. Men ja, Rasmus er lige derinde og handler lidt. Jeg tænker, vi skal have 2 store bøffer, kartoffelsalat og et par snacks. Nu har jeg ventet herude i noget tid, og det er først nu, jeg har tjekket min telefon. Og så Rasmus skulle sende mig det her. Kan jeg bedre forstå, at det tager så lang tid? Jeg vil lige se her. Velkommen til Bagrot. Hvad er det for noget? Det er en ribeye. Er det en ribeye? Skal jeg ribeye? Sindssygt. Kommer jeg i tanke om, vi har ikke nogen kniv. Men så må vi bruge min letterman. Jeg tænkte bare, du har ikke nogen kniv at sidde og skære det ud med. Nej, det er rigtigt. Men det finder vi bare ud af. Lidt snack til turen. De kommer til at smelte jo for hårdt. Men jeg tænker at spise det nu. Nå, jeg vil gerne have en nu, ja. Stoppet op her ved en fiskeskæld. Jeg kunne lige skifte batteri på GoPro'et, fordi at lige nu ser det altså ud til, at det kommer til at være rigtig flot. Og så også fordi, at Rot han sagde, at det kommer til at være rigtig flot. Jappe. Så jeg er klar, Rot.
120 km. Det er meget bedre end det andet, hva'? Men hvorfor er der åben sådan der bag til? Det synes jeg er lidt koks. Ja. Yeah. Skal vi så være der, eller what? Vi skulle da ikke lægge begge til ud. Hvad betyder spotrot, han har fundet her? Spotrot? Det kalder vi da for nu af rot. Spotrot. Udover det spot, vi bare fik sidst, det var lige sut nok. Nå, men det her, det er Helnes. Kæft, du er træt, rot. Du siger slet ikke noget. Men altså seriøst, lige det her spot, det kan virkelig godt anbefales. Det er Helnes. Hedder det noget specielt, Rot? Nej, det var bare et shelter på Helnes, tror jeg. Jeg ved sgu ikke, om det, jeg ved, om det hænger sammen med campingpladsen, eller hvad det gør. Speaking of laggard, så skal I fandme bare lige se det her. Her er det. Ej, Rot. Hvad? Der er gået hul på posen. Hvad så? Det ved jeg ikke. Men prøv lige at se, der er vand hernede, og direkte til vandet, så er der bare shellers. Nå, skal du fandme af? Smag det her. Vi skal holde regn. Okay, got this beef right here. Der er jo i princippet også en grillrot. Ah. Men ikke gider vi fandme af, brød. Nu skal vi bruge det trank, ja, du har købt. Det er fandme sindssyge omgivelser, det her rot. Det er sygt lækkert. Faciliteterne her er mega fede. Det er de også. Man kan også grille, men også bare sådan. Det er virkelig bare lækkert. Hvis man var sådan en lille familie på sådan en familietur, det ville være så sindssygt bare lige at sådan at... Ja, det var da egentlig en god idé. Det ser da fint nok ud. Jeg ved ikke, hvor lang tid de skal have. Jeg tror ikke, de skal have lang tid. Nej vel? Du flottede os i dag og købte ribeye. Og skal vi have kartoffelsalat til. Ej, det er sygt svært. Sygt svært at vinde. Rock and roll, Pat. Jeg kan bare tage den selv med din gaffel. Ja, tager jeg så bare den der først for. Den der fik mindst mørrot. Yeah. Så skal vi sgu lige kød over her, så lidt nemmere. Med rødt knif her. Leatherman, er det ikke det, det hedder? Leatherman. Vi smager jo det her. Det er frød. Ja. Hvad er der? Er den ikke filmet? Den har ikke filmet det, men prøv at se. Der er kartoffelsalat her. Og der er bøf her. Jeg må tage det sidste her. Mm. Frøderen? Jeg tror allerede, jeg har brugt 10 bødservietter. Jeg har ikke brugt lige en. Jeg forstår godt, hvordan de andre de løber op, så hurtigt. Hold da kævet. Boy! Rot og mig, vi kunne fandme ikke lade være. Jeg ved godt, vi lige har spist sådan noget, men prøv lige at se. De her meals, de smager simpelthen så godt. Og det er lidt creepy, når ligger på sådan en fuglelort. Og Rot, han render bare rundt og laver dækbilleder og spiller fandank. Jeg skal lave fandank dækbilleder. Kan I lige se, hvordan det er at være behind the scenes, Rot? Frikke? Hallo? Det er meget, du ikke kommer til at bruge nu. Hvad siger du? Det der kommer så ikke til at bruge. Hvorfor ikke? Nu gør jeg ikke, fordi der ikke var fokus. Med det? Rot, han vækkede mig klokken 7 i morges med hans snorken. Hvad er du fortjener, Rot? Nej. Du fortjener lige en dask. Hvorfor? Med ske om. Ej, hvor krig. Skal der nogen ske? Ja, det ser faktisk også fra froden ud. Fint. Synes jeg, i hvert fald. Det er ikke alle, der synes, alt er lige frod, jo. Hallo, hallo, hallo. Jeg skal lige ned med min nøgle. Når man Rot, han har simpelthen taget øverpladsen, selvom jeg sagde, at jeg sover først. Hold nu kæft, du kan bare sove der. Driller bare Rot. Hvad hedder det? Jeg sover aller nederst, og hvis I lige vil se, hvordan det ser ud. Rot, han sover simpelthen heroppe ved vores bagage. Så sover jeg hernede. Det bliver rigtig, rigtig hygge. Sammen med planten der. Der var den. Så Rot, nu åbner jeg snack chips. Oh. Gider den ikke. Vi er lige ved at gøre klar, fordi vi bare lige ligge herinde. Vi vil bare ligge herinde og hygge og snak og kigge ud. Og jeg troede, vi skulle tage kassen. Som Kasper, der er nede og flyver inde.
Det er som om du trækker en stol ude. Shit. Jeg har glemt min til røs. Oh shit. Åh, nøj, vi kan løfte den med fødderne. Åh, nøj. Åh, nøj. Sygt nøj. Der var lige sådan noget hydraulik i, han har sagt. Kan vi lige få den ene igen, Rort? Ja, det var hovedet hydraulik. Det er skønt. Som en eller anden Fast and Furious bil. Åh, så under. Trip. Så er det sick. Poppin', bro? Ser virkelig fedt ud, hva' Rort? Sygt flot, man. Mega fredelig. Mega dyrkig. Kommer du lige ind med din phone der? Oh, sorry. Og det ser chilleren ud hernede. Har du snart taget det perfekte billede? Ja, ja, den var der. Oh, jeg vidste bare, du filmede. Godmorgen, Rot. Morning. Rot, han vækker mig altid klokken lort. Hold nu kæft. Rot, han mener, at det bliver lige så godt bær som i går, så det håber vi da lidt på. Det var fandme lidt lækkert. Så holder de bare der. Noget lige præcis ikke at filme. Er lige kokkelok Rot. Det er kokkelok Rot. Godt med smør. Vil du lige starte mit cam? Den er nu. Are you ready for breakfast? Oh! Kan du se dumt ud? Lækkert. Oh yeah. Der er sgu kaffe. Some salt. Hook it up med det her. Hvad? Det er en bird shit. Hvad er poppen, bro? Jeg synes ikke kun magt tanken, om vi kan klappe sammen, ikke med. Vi start. Første hook, første hook. Må vi se. Vi start dyret. Oi! Oi! Ej, det var da også først. Det er knud. Den startede sgu da nærmest i første hook. Tredje eller fjerde eller sådan noget. Vi kæmper lige med at få... Ja, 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 ja. Vi har holdt den i gang. 10-4. Vi må vire. Så? Prøv lige at gå hen til det her lys igen. Det ser mega sygt ud. Eller ikke lys, men sådan tættere på, så du får solen lige i hovedet fra den. Lidt tættere på. Det er virkelig sygt ude. Okay, det er måske ikke så fedt. Hvad så, Rot? Hvad sker der? Det er lige flyvende drone. Ja. Det lyder da som en god plan. Det er fandme flot her, da. Åh, prøv lige at se her. Fandme når jeg skvætter ned af den her til gengæld. Kæft, det er flot. Så vil lige parkere swinene her, du. Så fik du, hvad du skulle bruge? Jo, jeg skulle. Det var da godt. Der er sgu flot på Hellenæs. Det er der bare i hvert fald. Skal vi så vige og råbe? Det skal jo da. Det skal jo da. Jeg skal lige pakke om her. Det er den. Det ser jo rot ud. Nu er vi til at videre. Vi skal til at køre over den. Hvad er det, en bugt? Ja, stemningen eller sådan. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder. Så for saten, Rot. Så vi sat med snave, du. Så? Så er vi her, sgu. Så er vi her. Snav. Snav, du. Det, er det de sonofon, der ringer? Ah, okay. Er det nok? Chris. 10-4, vi må bier. Åh, nøj, nu kommer der en trævdi. Ja, okay. Randi giver frem og tilbage. Tror, den kan gå forbi os her, Rot? Ja, kan de ikke. Må den ikke. Du er derude. Har du fået de billeder? Nej, men du skal lige have et billede af mig, ja. Og Livs, eller Kree hedder det. Kree er lige postet. Ja. Grunden til, at vi stopper her ved Snave, det er jo selvfølgelig på grund af den ikoniske Pølle for Snave-film. Det er egentlig bare derfor.
Rødt, han blinker. Hvad fanden, Rødt? Skal du lige have en trøje på? Jeg skal lige have en trøje på. Jeg tror, det var sommer nu. Kæft, det er bare memories her. Så er det vist over ved 10, hva'? Ja, ved 10 til hvad? Ja, til at tanke, sgu da. Ja, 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 ja. Hvis der er nogen, der kan genkende det her fra et eller andet sted, så er det fandme godt genkendt. Fordi at i 2012, der filmede jeg min allerførste efterskolevlog, og vi er simpelthen her i Nørre Åby lige nu. Og mit hår, det er så bask. Ellers så skal vi lige ind og have en rumkugle, tror jeg. Men ja, det er helt mærkeligt at være tilbage her, og jeg kunne fandme godt lige tænke mig at have svinget forbi efterskolen, men det er sgu fint, det må blive en anden dag. Jeg har fandme så tit alligevel. Men Nørre Åby, det er fandme en chilleren by. Jeg elsker det virkelig. Det er egentlig en af de byer, jeg vil have. Rigtig close to my heart. En helt anden ting, det er faktisk, at vi har snakket om at måske køre hele vejen hjem i dag. Fordi at, der er ikke så langt fra Middelfart og så til Odense. Så vi skal i hvert fald lige være nede ved shelter og så lige chille der. Måske se om vi kan fange fisk. Måske æde den også. Men ellers så ser vi på det. På med Benno. Ja, det sker ikke noget, Rødt. Nej, men du har gjort det heller ikke med mig. Bare vent. What? Hvad? Jeg siger bare what? Hvorfor det? Næ, så var bare... Annulering står der også. Købet afbrudt. Nu skal lige gøre det igen. Bask! Bare en tank her. 27 kroner, det er billigt. Det vil fandme ikke koste med toad, du, kan jeg love dig for. Med toad? Ja, jeg sagde bare, det vil ikke koste med toad, hvis jeg koster. Ja, det bliver altså knaller den. Ja, det er bare at på med at knalle det, du. God tur derind. Så slap jeg endelig af med ham der. Og Rødt, hvad er det, du har stået med i hånd? Det er romkugler. Åh, de ser sindssygt brød ud. Ja, der var med alt muligt. Jeg tog med karamelchokolade. Okay, det lyder da rigtig baske i. Skal du drenge? Værsgo. Det skulle nok også den, jeg havde taget en Rødt. What? Jeg har ligesom også set en rundkugle sådan der. Det er kæftigt smager godt. Det er sygt gode. Mm. De kan noget. Au. Det er ikke så tit, jeg spiser romkugler. Mm. Så jeg har ikke så meget at sammenligne dem med. Men de er fandme gode. Helt vildt. Og frokost nøjet. Nej, vi kan have mere, jeg ved det. Det sagde hun til mig derinde. Nå, og frokost nøjet. Surut! What's up? What a tick, trick. Blev vi lidt sultne, og så kørte vi faktisk tilbage igen. For at købe en sandwich inde ved Bosen der. Den er frød. Ser den god ud? Ja. Jeg sagde bare, ved du hvad jeg sagde? Nej. Jeg sagde, jamen jeg har en kammerat derude, der man ikke kan tåle salat. Og så var hun sådan, ja det syge alle mænd jo. Okay. Så er det ser sygt ud, hva'? Det ser sindssygt ud. Så det, altså, den ligger i princippet over derinde, så vi skal måske ind i lige skoven, ja, der. Vi skal ud på den anden side af den der gamle Lillebæltsbro. Ja. Så jeg skulle bare lige se. Ja, vi skal faktisk op ad den der. Det gør. Der står ikke noget, man ikke med. Nej. Så kan vi sgu ikke komme derned. Så skal vi finde en anden vej. Shit, altså, jeg ser lige derhen, eller hvad? Ja, det ligger lige der, jeg kan se dem derhen. Nå, fask. Yeah. Lige når der er nogen der. Nå, det tror jeg ikke. Der er hunde og sådan noget. Der er nogle unge, der er på. Ja. Vi kom til Middelfart. Ja, men vi har lejet en shelter. Derhen. Vi har booket den, men der er nogen. Ja. Men altså, vi har ikke tænkt os at sove der. Nu har vi fundet en bålplads lige ved siden af. Ja. Og der er vi. Her er vi lige nu. Der er vi lige nu. Bare lidt livs, der er skygge her. Nå, lad os lige se, hvordan det ser ud hernede i det mindste. Fem års tæller man en bro der, helt derhenne. Det er sgu lidt ærgerligt. Prøv at se, det er lige bag Rødt. Det var de der shelters, vi havde lejet, men der er nogen, som I kan se. Og det er ikke fordi, at sådan hvis man er der. Ja, så det er sådan noget, måske 4-5 stykker. Og hvis man sådan filmer rundt omkring, så er det sådan lidt... Så kan man ikke undgå at filme nogen, og det gider vi ikke rigtigt. Til gengæld så er vi her lige nu, som I kan se.
Ja, okay, så peger jeg, og så filmer jeg selvfølgelig nu. Du tænker, at hvis vi lige er her lidt og sådan noget, hvad er planen så? Så tager vi hjem. Nå, nej, men altså her. Hvad? Brot. Hvad mener du? Jeg mener, hvad er planen, mens vi er her? Nå, jamen jeg går lige noget fiskgrej klar. Okay. Og så skal vi se, om vi kan fange havret. Jeg tror ikke på det i de her vejrforhold. Det er simpelthen for godt. Og nu kender jeg overhovedet ikke området herude. Men nu er vi her, og nu prøver jeg bare. Nå, jeg sidder lige her lidt på nallerten og får det sidste sol, jeg nu kan for herinde i skoven. Så det er ikke fordi, der er så meget rot, han er herhenne. Jeg ved ikke, om man kan nu se det her. Han tager lige hen og tager et par kast på fiskeren. Hvis ikke han fanger noget, jamen så er vi dem, der hopper igen. Så tror jeg faktisk bare, vi kører hele vejen til Odense, og der er ca. 46 km. Indtil videre, så har det fandme været en chilleren tur. Altså, det kan virkelig anbefales. Jeg tror, jeg kommer til at gøre det her til sommer igen næste år, sammen med rotter. Og forhåbentlig, så kan vi nok lave kap og mativ med igen. Det er sgu vildt nok. Altså, jeg har prøvet sådan en knallertur en gang før, hvor jeg tog fra Holsted til Blåvand, da jeg var 16. Men det her, det er next level. Altså Fyn rundt nærmest. Vi mangler lige lidt af sådan Nordfyn. Men ellers så er det her bare været en sindssyg tur. Altså også bare det der med sådan at sidde på en knallert og så bare køre i en hel dag. Men kommer virkelig til at koble sygt meget af. Altså det er så rart, man ikke fatter det. Ja, okay, det gør jeg lige nu, fordi jeg har prøvet det nu. Men kæft, det var godt nok chilleren. Men ja, altså det havde lige meget været, hvis vi blev her overnattet i dag. Altså så havde vi haft en overnatning, og så ville vi ligge sammen med nogle andre, og så ville vi ikke kunne komme til at filme noget alligevel. Og så tænker jeg, så kan vi godt lige tage turen hjem. Tænker jeg. Der er skøt en ski her. Jeg tror, jeg havde et hug. Ja. Nærmest lige i starten, men jeg er lidt stenig her nu. Jeg er så helt kogt i hovedet. Jeg tager bare lige et kast der også. Og så den store søstjerne, der ligger lige her. Ja, der. Kan man godt lige se den. Det er nok ikke i dag. Jeg tror sgu ikke på det. Der stod, at det var sådan en stenrev. Og lige herude. Vi vil gerne længere derhen, men altså. Det kan godt være, vi bare skal til hjem nu. Hvor du var for? Hvor? Toprød og knykket af min stange. Ej, livs. Og livs. Det er fordi, jeg bruger sådan nogle svivler, det skal jeg ikke gøre. Oh, god, nu vil jeg bare gerne hjem. Ja, okay. Vi skal bare lige nu hele vejen. Det er rigtigt. Ja. Fuck og hak. Kæft, men din nak, den er sgu i vinkel. Sygt i vatter. Så det sidste droneskud, eller hvad? Det sidste droneskud nu. Kæft, jeg kommer til at savne at kigge på de scooter, what? Vi skal faktisk bare lige ud hele vejen, og den vej, vi faktisk skal, det er faktisk den samme vej, som Frederik og mig, vi cyklede. Altså sådan. Cyklede I langs den der? Ja, det er jeg ret sikker på, vi gjorde. Men den her gang skal vi ikke cykle 112. Nu skal vi bare køre det sidste, hvad? 30 km eller sådan noget. Det er sgu da ikke Odense, det her, du. Vi er lige ved at være der, vel? Jeg tror nærmest mere, vi er i blomsløst lige nu. Det er faktisk rigtigt. Vi har lige parkeret dem herhenne her. Oi. Ej, hvor dejligt. Odense salat. Det er til mig. Det er til dig. Odense salat, det er rot. Og med det hele til dig. Tusind tak skal du have. Ej, hvor lækkert, hva' rot? Lige når man snakker. Oh. Livs. Ej. Jeg har byttet rundt på. Det er mig, der sagde med det hele. Og det er lige møg. Vi kan bare lige bytte tallerken, hvis der. Gør vi det? Vi gør sådan her. Så jeg bare lige ætter en af dine fries. Hov. Det er fint. Jeg tabte noget papir, det skal lige op igen. Åh, det ser crick ud, det vi har gang i her. Ja. Er du bare... Ej. Er du bare sådan kun en rem-type? Jeg er kun en rem-type. Sygt frød rem. Nom, nom. Noget lort, at de brændte sammen. Okay. Så godt. Så vi skal tilbage. Ej, det stinker af din fart, du snog lige før. Jeg har ikke fartet. Jo, du har det. Nej, det er mig, der lugter, fordi jeg ikke har været i bad i nogle dage. Hvor var vi ikke været i bad i 3 dage nu? Det skal hjemme og barbere. Plejer man at gøre det? Prøv at se. Sygt mand. Har du fået skæg? Så har vi efter set det, Rort. I sådan nogle duen. Tak for turen. Selv tak. Det er dejligt at være hjemme. Men, det var en fornøjelse. Vi hyggede os jo. Ja. Det var pæst hyggeligt. Til næste gang, der til næste gang. Baller, du. Til, ja, jeg er sygt baller. Til næste gang, der skaffer jeg mig sådan en gammel
F-sætter der, eller en puk, eller... Ja, jeg synes, det skal være en puk. Ej, det skal være en F-sætter. Ja, det kan du godt. Altså, skal du ind og bombe i lokum nu? Nej, jeg skal lige... Oh, fuck, jeg har mange farver. Ej, jeg synes fandme, det har en god tur. Det gør. Mega. Synes jeg fandme også. Og du skal jo udlade noget, jo. Den tager vi senere. Yes, man kan vist godt se, at jeg ikke helt har pakket ud endnu her om bagved. Men hej, jeg er simpelthen bare chillet for hårdt. Altså, jeg har virkelig ikke lavet noget som helst andet end at bare sådan slappe af, fordi kæft, den tur, den tog godt nok på mig. Altså sådan, det var virkelig sådan alt for meget frisk luft, end jeg lige var vant til. Men tusind tak, fordi jeg tager med. Og hvis der er ikke nogen, der ikke ved det, så kan man simpelthen se en video over på Rasmus' kanal omkring hele turen også. Jeg ved ikke, om I kan huske den vlog, hvor Rasmus og mig, vi chillede i. Altså sådan, hvor vi spiste en is og sådan noget. Men der snakkede vi om, at vi havde forberedt noget, som vi skulle ud og prøve eller gøre. Hvor er det mig, vi har planlagt noget? Ej, hvor er det mig, vi har snakket om noget i et halvt år. Og nu er vi faktisk ved at planlægge det, agtigt, så vi kan komme til at gøre det nu her. Det var bare, jeg tænkte bare lige, at jeg ville nævne, at der kommer nogle rigtig fedt content på det. Det kunne være king fedt. Ja, og det bliver fedt. Ja. Vi kommer til at gøre det. Jeg laver en episode hver dag. Også mig. Du laver sikkert en spillefilm. Ja, det gør jeg. Og der var mange, der havde gættet på, at det skulle være en rejse, men jeg synes ikke, det er så sindssygt forsvarligt at rejse helt endnu. Det var simpelthen det, som vi ligesom snakkede lidt om. Altså, det var simpelthen den her knallertur. Og der var faktisk ikke rigtig nogen, der gættede det, føler jeg. Så det er bedre helt næste gang. Men jeg havde simpelthen tænkt mig at lave sådan en lang video, ligesom dengang Rasmus og mig, vi lavede USA-videoen. Og det kommer nok ikke helt op på en time, den her, men det er fandme tæt på. Men fordi at I har været så søde at se alt det her, så har vi simpelthen... Så vi skulle tænke os at gøre en ting, brød og mig. Vi har nemlig tænkt os at... Vi har tænkt os at udlodde dem her. Og det er simpelthen en vaskeægte Jan-hat, som I kan se. Den har lige lidt patina her. Den har lige fået en skramme herhenne, som er der. Men det er simpelthen den, jeg har kørt på hele turen igennem. Og for helvede. Lugter ikke endnu. Jeg har ikke rigtig noget at bruge den til lige nu, fordi at, jeg har jo F-sætteren stadigvæk. Men jeg tænker sgu at købe en ny hjelm til det, fordi at jeg synes, jeg vil gerne have, at I skulle have et eller andet ud af det her. Sådan, så det rotter mig, vi har talt om, det er, at man skal ikke rigtig gøre en skid for at deltage. Det synes jeg fandme, I allerede har gjort nok ved at se hele den her video. Og hvis I bare skippet herind... Jamen, nå. Det eneste, man skal gøre, det er simpelthen bare at gå ned i kommentarfeltet. Og så skrive sit Instagram-navn. Men det er i hvert fald den nemmeste måde, vi lige kan komme i kontakt på, fordi at så finder jeg mig og Rot en et helt tilfældig vinder om 2 uger. Og ja, så skal du bare med holde øje med sine DM's på Instagram. Så hvis du gerne vil have en mulighed for at vinde min hjelm. Og en helt anden ting, det er simpelthen, at man kan også bare gå ind på Rots video, og så skrive sit Instagram-navn dernede. Altså, så har man 2 muligheder for at vinde. Enten en Jan-hjelm, eller en Rot-hjelm. Hvad er det, Jan-hjelm? Ja. Der kan man også godt lige få en lille autograph på den, hvis det endelig er. Så finder jeg en hvid tus, men det kan vi bare skrive om, hvis man vinder. Tusind tak, vi så med. Det var en kæmpestor vinderens oplevelse at lave sådan en lang video igen. Hvis det er noget, I synes, der er sjovt at se, så gør jeg det bare næste gang. Jeg skal ud og lave sådan nogle her lidt specielle ting, hvor man er væk andre dage. Men i hvert fald, jeg vil ikke tage mere af jeres tid. Vi ses alle sammen. Tusind tak, vi så med på sådan en mega lang vid. Vi ses. Og vi elsker.